Jamen hygge halløjsovs, og i dag, det bliver nok en lidt kortere video i dag egentlig. Det ved jeg ikke om det gør, det kunne jeg gætte på det blev. Og det er, hvordan man bruger Rockstar Editor, og også hvordan jeg bruger det til at lave thumbnails, fordi det bruger jeg i GTA til at, altså ligesom få, hvis jeg tuner en bil, så viser jeg sådan en ordentlig vinkel på bilen, hvor man kan se lidt bedre end bare ved at snurre kameraet rundt og tage et screenshot. Så hvis der er nogen, der ikke ved, hvad Rockstar Editor er, så det findes på PlayStation 4, Xbox One og PC. Det findes vist ikke på de gamle konsoller. Der er vist stadig nogle enkelte mennesker, der spiller på dem. Jeg har ondt af jer. Og jeg skal lige mute min Discord. Men det, man kan bruge det til, det er som sagt enten lave thumbnails. Det er nok ikke så mange af jer, der får brug for det. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der laver YouTube-videoer. Jeg kan forestille mig, det ikke er også mange. Eller også, der kan man bruge det til at lave sådan nogle film, hvor du ændrer kameravinklerne og alle mulige effekter og sådan noget. Jeg kommer til at vise basicsene af det, og så kan I selv sidde og lege med dem, sådan, hvis vi laver noget helt vildt forhold til det. Men det man gør, det er, at I kan se, hvis I holder den der knap, der gør, at man skifter character nede. Så kan I se, hvilken knap I skal trykke på. Hvis I er på PC, så kan I også bare trykke F1, og så kan I se, så står der recording der. Hvis I så skal lave en eller anden film med at gennemplukke hende der, den der sparsigt buttede dame, og så lige nogle mennesker dernede, så tænker man, ej hvor fedt. Hvad er det, skal have to clips bare for sådan for sjov skyld. Så filmer vi lige, vi springer den der. Sygt nok. De skal bare være 3 sekunder lange. Så har vi ligesom de to clips. Et godt trick det er, at man ikke skal være i first person, for så kan man ikke ændre en skid. Så det man gør, det er, at man joiner story mode for at kunne reagere det. Så trykker man så pause, og så helt hen til sidst, så er der så det, der hedder Rockstar Editor. Det er jo så der, hvor man trykker. Der er også noget, der hedder director mode. Der skulle jeg så godt nok lige være lidt, jeg var i kind of en cutscene der, så kunne jeg ikke gå ind i det. Der kan du spille som alle NPC'er i spillet og sådan noget. Det kan være sjovt at få rundt med, hvis man ikke har noget internet. Så. Men ellers så trykker man create new project, og så har man ikke så mange muligheder. Man trykker så add clip. Så kan vi så sige, så har vi alle de clips, jeg nogensinde har valgt her. Jeg bruger det som sagt til thumbnails. Indimellem der går jeg så ind og sletter nogle af dem, fordi jeg har nogle gange flere gigabytes med klip. Og det gemmer sig vist nok på en C-drev, hvis ikke man laver noget hardcore inde i sine indstillinger. Selvom man har sit GTA, jeg er ret sikker på, at jeg har mit GTA på mit D-drev, og så jeg har kun en kvart til at arbejde SSD i den her computer. Så det vil være, hvis man er noget, man bruger tit, så kan man overveje at rydde lidt op i det. Hvis det knaser med pladsen. Så man vælger bare klippet, og så lige nu har jeg så kun det her klip. Nu lagger det lidt, den er mærkelig sådan der. Så er det ligesom et almindeligt redigeringsprogram, bare meget simpelt. Du har en tidslinje her, du kan også at hvis du vil have noget musik ind under, eller noget tekst, kan du også at det. Altså hvis du siger score track. Så hvis vi for eksempel godt kan lide vodka, det er bare track, så lægger vi det ind under, så er der stadig musik i baggrunden. Men hvis vi nu for eksempel vil have det første klip ind også. Jeg ved ikke, den lagger utrolig meget, den er lige nu her, jeg ved ikke lige, hvad der sker. Yes, så man går ind og redigerer det. Så har vi så den her i baggrunden. Jeg kunne forestille mig, det er rigtig højt, så jeg går faktisk lige ind og slår det fra, det der lyd der. Så trykker man bare ind på timeline, så her. Delete. Yes, det du har her, det er jo egentlig en video, men hvor du kan ændre kameraet efterfølgende. Altså efter du har optaget det. Så hvis vi for eksempel ser, at ja, man kan lave emulig kameratyper, det jeg plejer at gøre, det er at bruge free camera. Hvis man for eksempel ser på en bil, så kan man lege lidt med nogle af de her move with target og sådan noget, så kan man trykke på rigid, og så sidder den ligesom ordentligt, hvis man vil se noget inde i en bil. Men ellers så kan man også bare trykke none. I kan se for eksempel her, hvis man vil lave sådan meget dramatiske ting her, kan man sige move with target, og så player rigid. Så kan jeg gå hen imod hende der, ikke? Og så har jeg så addet sådan et nyt punkt her. Så står hun der, ikke? Og så hvis man gør sådan her. Så kommer jeg der, ikke? Så kan man så også lave sådan noget som slow motion, hvis det er noget, man synes er super fedt. Det kan man så gøre her på speed, sjov nok. Jeg skyder hende totalt slow motion her. Det lyder som en ko i slow motion. Sådan rimelig brutal, ikke? Men hvis man godt kan lide at lave sådan nogle total splatterfilm, så er det her sikkert super fedt. Så ja, det var, I kan lige se, det var bare lige noget hurtigt det her. Det var bare noget lidt random, jeg lige fik sat sammen, ikke? Så ja, okay.
Og så er der også, lad os nu sige, at jeg vil lave en thumbnail for eksempel. Det er også det er lidt det samme ting, der foregår. Hvis nu jeg bruger det her billede for eksempel, så vil jeg, eller hvis jeg skulle have en thumbnail, hvor jeg står her, så måske lige få lidt bedre, så man kan se lidt bedre i billedet. Så har man så også en hel masse andre indstillinger i sig, der er faktisk, altså der er også noget, hvis man skal have simulere dit håndholdt kamera, så kan man få det til at ryste. Så har vi sådan noget dybdefokus her. Det er også meget godt, hvis nu det er til en thumbnail, hvor jeg vil have mig med, og man skal have fokus på mig, man kan sige, der er meget i baggrunden, som man måske ikke lige vil have med. Så kommer man så ned og vælger her. Det passer så ikke så godt, fordi der er lidt forskelligt, men så kan man lige skrue lidt ned for det, og så har man så hele mig og mit våben med, så det ser smukt ud. Så har man så også effekter. Der kan man skrue op for eksempel lysstyrken. Og så audio, der har man en hel masse nogle lydeffekter. Jeg ved ikke, om man kan, trykke play. Ja, okay, så spiller den det bare som om, det er en del af det. Det lyder ret forfærdeligt. Og så for at bruge til en thumbnail til en YouTube-video, så kunne man enten bare her tage et screenshot. Det kan hovede, nu kommer jeg lige til at trykke på Windows-knappen. Altså ved at trykke, hvis du er på en Windows-computer. Det kan du så ikke rigtig så nemt på en konsol, det her. Men så kan du trykke Windows-Shift-S. Og så tager den så et screenshot her. Så skal du bare sørge for, at det så bliver 16:9. Men det kan godt være, at det ser, så skal jeg ikke have den der mus med. Eller det jeg bare plejer at gøre, det er, at jeg trykker, I kan se, der står hernede, Take Snapmatic. Trykker Tab. Så går man så bare fuldstændig ud af det her. Og for at så eksportere et fuldt projekt, der skal man så trykke på Export. Det kan jeg lige så godt bare gøre for at vise jer det. Vi tager bare 30 fps og bitrate high, whatever. Kan du R? Det her, det behøver man så ikke, hvis det skal være en thumbnail. Der skal man bare trykke det der Snapmatic, og så gå ud af det. Og man kan se, det ser ret forfærdeligt ud i 30 fps. Kan jeg også lige den her, den lyder altså ikke lige at redigere. Det behøver jeg så ikke for at vise. Så ligger den i mit videogalleri. Så trykker man Exit. Så har man det der. Så hvis man vil bruge det der klip til at redigere det yderligere i et rigtigt redigeringsprogram, så skulle man enten uploade det til YouTube, hvilket jeg tror, man har mulighed for, hvis man vælger det. Det har man. Og så kan du så downloade den fra YouTube. Og hvis du er på PC, så er der en eller anden ret krænget måde, man skal gøre det på. Det kan I nemt google jer til, hvordan man gør. Man skal ind i Windows og slå nogle indstillinger til for at kunne se skjulte mapper, og så skal man ind i nogle bestemte mapper, der ligger sådan et random steder. Men ellers, hvis vi vil have det som en thumbnail til en YouTube-video. Og så går du så bare ind under galleri. Så står der sådan noget i hjørnet, når de lige har loadet, hvad du skal trykke på for at uploade til Social Club. I, eller på PC eller kontrol. Yes. Det kræver også godt nok, hvis du spiller på kontrol, at du har en Social Club-bruger. Det er meget nemt. Der går du bare ind på Social Club. Og fordi jeg ikke lige har brugt den her computer i snart 2 måneder, der har jeg så ikke lige logget ind. Ligesom jeg kan huske det. Ej, der var da nok heldig. Og så ligger den, hvis den ikke ligger herinde på dit feed, så går du ind under Photos, og så går du ind under My Content. Og så ligger den her. Og så kan du så gemme den og lave en thumbnail ud af den, hvis ikke bare du vil bruge det rå billede her. Med hvad en program du nu bruger. Hvis man skal være rigtig sådan der økonomisk og simpel omkring det, så kan du bare gå ind og bruge Google Slides, og så indsætte et tekstfelt. Fordi man kan sige, du har allerede lavet det meste billedredigering i forhold til lysstyrke og dybde herinde, så det kan man godt indgive til en thumbnail. Det er dejligt. Men det var sådan set det. Meget kort. Jeg aner ikke, om det bliver en kort video. Jeg føler, at den er kort. Jeg tænker, at der kommer noget tuner biler i morgen. Og så nok noget... der er de der peyote plants her, hvor man kan æde sig selv til at være et dyr. Kan jeg skal prøve det her. Og se, den her. Jeg ved ikke, hvor lang tid det varer. Jeg kan forestille mig, det varer til og med onsdag. Det må jeg se. Men i hvert fald, tak fordi I så med. Jeg håber... det kunne hjælpe de mennesker, der nu synes, at de havde brug for at vide, hvordan man gjorde det her. Og ellers, der ser jeg hi-hi og sådan det, og det kan jeg ikke finde mig.